næste hus. Jeg skulle sige, det gør jeg nemlig også. Det gør han også. Så går jeg længere ind. Så tager jeg det guld. Er han løbet ind i huset? Ja. Jeg prøver bare at gå ind og slå på ham. Det kan ellers så vent, jeg har en pistol. Ja, den nok måde. Er du inde i huset? Ja. Kom der. What the fuck? Hvad? Hvorfor helvede, Tobias? For helvede, Levin, han hoppede ind foran dig, mand. Åh, det er dumt. I've taken out my own teammate. Der var en anden code inde ved siden af, dude. Oh my god. Ja, han kommer nu, tror jeg. Jeg synes, jeg lige hørte om det. Ja, det gør han også. Han lige hoppet ned bag mig. Eller, jeg er lige hoppet ned bag mig. Ja. Jeg havde ikke nogen skud tilbage i min pistol, så jeg ville bare fucking slå ham, mand. Helvede, mand. Tobias. Det var sgu da ikke min skyld, du valgte at ligge der lige bag ved ham. Det er sgu da din skyld, du valgte at skyde mig. For jeg sprayede efter ham, okay? Jeg skulle bare ramme det fucking headshot, og jeg knockede ham ned, og, altså med muligvis et af de samme skud, som ramte dig. Sikkert. For helvede, altså. God fucking damn it, dude. Ja, det skulle da være noget. Why are we like this? Vi hopper efter huset. Jeg er ligeglad, hvor vi... Jeg er ligeglad, hvor vi flyver hen. Vi hopper efter huset. Ja. Metro Express har en overskrift, der hedder: Markus giftede sig i København, kogte sin hustru og levede et absurd dobbeltliv. Det læste jeg godt. Fuck, det er klamt, mand. Så det er sådan, at hans hustru var sådan en thai ladyboy eller sådan et eller andet. Eller sådan en russisk ladyboy eller sådan et eller andet mega, hvor man bare tænker, what the fuck? Og så er det sådan noget med, at elektrikeren havde set noget, eller havde set, at der foregik noget shady i det hus, og han havde ringet til politiet, og så fandt politiet sådan noget af hendes lig parteret i sorte sække, og resten i en stor gryde. Ja. Og bare sådan lidt, Hvor de begge arbejdede som prostitueret er... Ja. Ja, okay, så de har væk været fucked. Transkønnet, eller sådan, hvad var det? Transkønnet og transseksuel eller sådan et eller andet. Ja, klubben var for homoseksuelle og transkønnet. Ja. Man skal øve sig i at running jump shot. Med shotgun. Hvor er det ulækkert. Ja, det lyder lidt klamt. Så kogte han hende i en stor gryde. Det er eddermame med en stor gryde, altså. Ja. Ellers har hun bare været meget lille. Jeg vil så sige, altså på det billede, der er dem i toppen, der ser hun ikke ret lille ud. Ej, det er sgu da i forhold til... Det kan selvfølgelig også være, at han er... Ja, det kan selvfølgelig også være, at han er mikro. Ja, hvad? Han er 51? Ja. Var det ikke page up og page down, der ændrede på zeroing distance? Jo. Det kan man ikke ændre på Iron Sights, så... Nej, det gør man ikke. Iron Sights på shotgun har en zeroing distance på 25 meter. 25? Men 25 meter er alligevel også ret langt. Ja, det er det. 25 meter, det er sådan, hvad? Heroverfra, hvor jeg er nu, over til dig. Ej, jeg tror det er lidt mere end 25, men ja. Sådan cirka. Det kan vi da finde ud af. Ja, sådan noget som det her, det er, sådan, det er næsten 50 meter. Ja, ikke? Det er fandme stadigvæk langt, at den er præcis. Ja, det er det. Bestemt. Og 25 meter, det er sådan noget som, det må være sådan her. Ja. Huset. Nu er vi bare sådan endnu længere væk fra det. Det er vi. Men jeg er klar, altså det er ikke det. Sunken by. Altså, jeg er klar på huset, det er ikke det. Jeg ved ikke, nej, for vi kan ikke nå derover. Nå. Og vi skal flyve over, altså vi skal flyve sådan 2,5 kilometer for at komme derover. Hvad så med den der by?
Kan vi også, så bliver vi bare, der bliver vi bare smidt ud inden. Nej, det er rigtigt. Så skal vi have firing range måske. Nej, det tager vi bare Sunkenby. Så er vi bare på, vi er nok ikke de eneste, men vi kan jo på, at der ikke er ret mange. Vi kan også gå til skole, hvis der. Jeg er ikke så vild med skolen, jeg synes at vi taber der. Okay. Sunkenby, let's go. Jeg lander i de hus sådan lige sådan lidt vest for den sunkne by. De 3 hus, der er på der. Vi er ikke de eneste, men nej, jo, vi er de eneste herover. Der er nogen, der lander derovre ved siden af og går efter bilerne, men vi er de eneste, der de steder lander i den sunkne by. Men der er mennesker inden fra Russia Gate. Ja. Jeg har også allerede en Uzi, så. Sway the remix god. Og en shotgun. It's over. Fedt. Jeg elsker, når man rubberbander. Ja, det er mega lækkert. Og en hjelm, og en backpack, og en M16. Ui. Jeg vil sige, det er et okay sted, vi spawner her. Ja. Jeg har i hvert fald allerede en M16. Som er den værste af de rifler, jeg kunne få, men det er stadigvæk en rifle. Okay, der er så lidt andet både. Jeg har AK og Scar. Ja, okay. Sway the remix god. Jeg har også en shotgun, så jeg tror ikke, jeg skal klage. Ah nej, men alligevel lidt. Må du gerne. Jeg har et vertical foregrip til din Scar. Som jeg nok skal tage med til dig. Det ligger en på, hvis du får noget. Ah, jeg vil hellere køre shot i en til. Ja. Så tager jeg det store hus deroppe. Yep. En Scar. Jamen jo tak da. Det siger man ikke nej til. En AR suppressor. Nej, seriøst. Ja. Jamen, hvordan kan du blive ved med at få den, mand? Du kan sgu da bare få den, slap du af. Jamen, det er fucking unfair. Det er fucking unfair, jo. Det er sådan ligesom din, jo, nu. Ja, fuck det. Du kan da bare få den, hvis du vil have den. Det vil jeg rigtig gerne, men... Løb over i nogle af de andre huse her. Ja, der er nemlig ikke rigtig noget her. Jeg er ikke så heldig. Jeg plejer ikke at være så heldig sådan nedenunder her i det her store hus her. Ja. Det plejer aldrig at være noget. Der er mange, der er døde. Der er kun 67 tilbage. What? Folk bliver bare slagtet. Der ligger to policevest her. Ja, det kunne godt det bruge. Det eneste jeg ikke har lige nu, det er et sigtekorn til den her. Ellers så er den faktisk fuldt kittet ud. For en gang skyld kan jeg tage huen på og tænke, yes, jeg starter den ikke med noget godt. Der er endnu et vertical foregrip. Hvis ikke du har et, så har jeg taget et til dig. Ja, men jeg har et. Energy drink. Hvad er der heroppe på taget bagved? Ikke en skid. Jeg kan se nogen. Jeg kan se en motorcykel. Jeg kan se ind til byen, men jeg kan ikke rigtig lige spotte nogen andre spillere. Hvilket på sin vis er positivt nok. Men på sin vis også er ret skræmmende. Yep. Scary. Damn, Mother Nature, you scary. First aid kit. Level 2 backpack. Bare blive med at loot.
Ja, er vi ikke også inde for zonen? Jo. Ej, du believe... Jo, det er vi. Extended mag. Hvad har jeg her? Jeg har quick draw. Compensator til AR. Jeg skal nok tage den til dig. Yeah. Sway the remix god. 63 tilbage. Jeg siger, det går stærkt den her gang. Det gør det. Hvilket ikke nødvendigvis er positivt, men det er heller ikke negativt. Ikke lige på udgangspunkt, men... Altså i forhold til at vi allerede nu er inde for zonen, så altså, kan vi sagtens hurtigt vende os om og begynde at campe. Og vi er et sted, hvor folk som regel vil gå hen, så... Ja. Lægger en mere heroppe på taget. Ja. Eller i det hus, jeg er i her. Ja. I et af værelserne. Ej, der så er jeg ret gearet. Ja, det her... Jeg har officielt godt looting held i det her game. Nej, hvad har du fundet? Code. Oh. Hello! Her, jeg kan lige smide nogle ting til dig. Compensator, du har et foregrip, du kan få et quick draw mag, eventuelt. Gerne. Der ligger et eller andet op på det tag der, jeg kan bare ikke lige se hvad det er. Nej, det er ikke noget bestemt. Det er ikke noget voldsomt godt. Og jeg fandt også et red dot site til mig selv. Eventuelt lige se hvor dem der landede over i det her hus over på den anden side, de ligesom er henne nu. Jeg tror jeg løber ud og så tager jeg dem der er her på kanten. Kan de eventuelt campe broen? Hvor landede der nogen, siger du han? Der landede nogen over på den anden side af vejen her fra os. Nå, i det hus der, okay. Ja. Har du været herovre? Nej. Nej, det ligger ACP-rammer og sådan noget. Det var bare døren herud til at være åben, så jeg var sådan lidt... Kan være den er det. Lidt suspicious. Extended quick draw. Bukser. Halv gasmask. Nå, lad os finde et sted at campe på. Ja. Og cramp. Så det er faktisk det hus, vi ikke har været i endnu. Ja, jeg har lige været over de hus derovre. Er det ikke det her? Nå. 59 i live. Zonen er først lige ramt den aller yderste by nu, Sharky. Han er ikke engang ned til militærbasen endnu, så... Men zonen er ret langt nede på militærbasen, så vi skal nok sydad. Ja. Kigger lige. M16, SKS, S686. Det er ret spændende. Han har lige nokket sådan 2 personer ud med en shotgun, men det var 2 forskellige. Så det var ikke 2 fra samme team. Hvad fanden kan du vide det? Fordi du kan ikke nok 2 personer ud fra samme team. Ikke så hurtigt efter hinanden, så dør de jo. Ja, det er selvfølgelig ikke pointe. Kommer en bil, tror jeg. Nej, okay, det gør der ikke. Skal vi tage den anden side af vejen? Nå, jeg tænkte bare, for der er en busk her. Hvor man ikke rigtig bliver spottet fra. Jeg har også en på den anden side. Hello! Hello, my friends! Hello, guys! It's me, your boy. Og jeg har også en grøn backpack på. Oh my. Busk Wookie confirmed. Men de gælder som grønne. Jo. Eller den er selvfølgelig ikke grønne, men de er sådan grå. Jeg tror level 3 backpacken er den er mest grøn. Nå, ja. Eller level 2 backpacken er den er mest grøn. Level 3 er sådan meget mørkegrøn, og level 1 er sådan grå og sandfarvet som regel. Ja.
redstone. Lad os løbe over til de huse, der er på den anden side af vejen. Clear dem. Det herovre er der et garanteret carspawn. Ja, den er taget. Ja. De har, jamen ja, det var herovre. Jeg tror, der er landet 4 herovre eller sådan noget. Op. Længere ind. I am going in. Og jeg tjekker taget, bare for at være sikker. Der er ikke nogen her. Fint, der sidder vi lige her ind til redstone over. Jeg fandt lige nye sko. Damn! Ikke? Punk-sko med pigge, man. Ikke? Nå, make them dance. Hvorfor er jeg sådan der? Hvorfor er vi sådan der? Why are you the way that you are? Sway the remix god. Jeg sætter mig i sofaen, slapper lidt af. Næste til jobinterview. Det er men du skal komme herop, jo. Ja, rolig. Jeg skulle lige... Solen er lige på kanten også igen. Ja, vær venlig at sætte dig på sofaen. Gælling. Undskyld mig, skal du fucking dø, eller hvad? Nej. Skal du have det her job? Ja. Hvad er dine kvalifikationer? Jeg kan sgu ikke gode nok, hold i mund. Jeg kan ramme nogen nogle gange. Stadig bedre end halvdelen af vores soldater. Det er det, jeg tænker, altså. Top 8000 i kill rating, okay? Sig det bare. Så. Synes jeg godt nok lige, du skal tage slappe lidt af. Jeg har den 16. maske. Og det kæft. Joke. Jeg har lyst til at... Tror du, den kan absorbere kugler? Nej. Det tror jeg ikke, nej. Det er sgu ikke. Jeg tror, den er ret god, hvis jeg nu beslutter mig for at lægge mine klunker på det ansigt. Det vil den nok, ja. Kravler bare lige ad for at få lidt bedre udsyn. Du kan eventuelt tage taget, hvis du vil det. Ja. Kunne jeg selvfølgelig godt. Big Daddy 96. Knocked out, lose sanity. Lose sanity? Og Big Daddy slog også lige Prokaleva ihjel. Så der røg endnu et hold. Vi er nu været 3 mennesker fra top 20. 3 mennesker fra top 20? Nå, ja. Ja, det er snart der er under 40 i live, så må vi gå ud fra, der kun er... Eller... Det passer sådan set ikke, men... Altså jo, så er sandsynligheden for det meget højere. Altså når der er 40 personer tilbage, så kan der vel ikke være mere end 20 hold? Jo. Det kan der godt. Der er bare flere solofolk. Nå, hvordan kan det være? Der har kørt en bil over broen. Den kan jeg sgu ikke se. Ja, den er kørt over. Okay. Den kører sådan ned i den her retning-agtigt. Ned mod Pochinki-agtigt. Ja. Den ikke stopper ved vores hus. Nej, det gør den overhovedet ikke. Then I couldn't give a fuck. You could, but you didn't. Give a fuck. The fuck. What the fuck? Sway the remix god. Det jeg sådan set kigger mest på, det er vandet. Det er om der er folk, der kommer svømmende. Det synes jeg virker mere realistisk end folk, der kører hårdt og så bare smider bilen og dasher den her og løber igennem Rushock. Ja, det er rigtigt. Mange folk kommer jo højst sandsynligt længere ned fra over fra ruinerne eller fra Gatka, kan jeg forestille mig, hvis de kommer fra den side. Ja. Jobben i Gatka. Skud. Direkte vest. Meget langt. Meget langt. Jeg hørte også kun en enkelt. Jeg hørte ikke noget. For en gang skyld har du hørt mere end jeg har. Nej, men nu ligger jeg også udenfor. Det gør det også. Når du ligger bare på taget. Ja.
Impressive. Onkel Bogdan har lige skudt en eller anden med AKM. Bogdan. Det eneste jeg rigtig kigger på lige nu, det er om der er folk der har KAR, AVM eller M24. Det er sådan de våben jeg frygter mest. Ja. Fordi AR battle kan vi sagtens vinde. Det burde i hvert fald. Der kommer en, der kommer en ned fra vandet. Hvilken side? 300. Jeg vil bare skyde på ham. Han har ikke noget som helst dække. Ja. Fik ham. Han er død. Det gik lige op for mig, jeg havde den på auto. Jeg overvejede om jeg skal løbe ned og loot ham. Det kan du godt nå. Ja. Men det er også kun nå. Han insta-døde, så... Nå, ja. Det var mere for at tjekke, om han havde en suppressor eller et eller andet. Eller eventuelt en sniper rifle. Kom her, så vi kan dække det lidt. Han havde pistol suppressor, AR compensator, 2x scope. Level 2 helmet. Han havde en KAR. Sidst. Ups. Og så på med det der 2x. Og så fuck de der 12 gauge. Kommer du herinde i zonen igen, eller går Ja. Eller jeg kommer ikke inden for red zone, men Vi løber bare ind igennem, jeg tænker ind igennem Rush Shock. ja. Jeg venter lige på red zone er færdig, så vi kommer herud, så løber vi. Ja. But now I have KAR. It's going to be fun game. Har du noget, der er bedre end 2x? Nej. Nej, der er ikke. Så håber vi på, at vi finder et 8 et eller andet sted. Ja, gør vi nok Så ikke. vi kan egentlig også løbe syd om Rushock, og så over bakkerne. Jeg er ikke så vild med de der bakker der. Vi har ikke haft så meget held med den. Nej, det er rigtigt. Jeg ved bare heller ikke, hvor vildt jeg er med at løbe igennem Rushock. Nej, det er selvfølgelig også fuck it. YOLO. Altså, vi har haft ret gode, minder herfra, vil jeg sige. Ja, det er rigtigt. We win here! Der er nogen, der kører en græslåmaskine ude ved mig. Det kan jeg høre. Håber ikke, det er for annoying. Der har været folk i hvert fald. Jeg kan se, der er åbne døre i hvert fald. Ja. Nej, det er ikke slemt. Jeg tænker også, altså jeg ved ikke rigtig, om vi vil loot. Jeg tænker bare, vi skal løbe. Det er godt. Fordi nogle af de her døre er også blevet skudt i stykker, så der har sikkert været gunfight så. Begynder at restrict play-området om 1 minut, så vi skal skynde os lidt. Ja. Og kasser her. Der er ikke noget godt i den der. Der er ikke noget godt i den der, bare løb. Jeg overvejer at lukke mit vindue. Lige en frisk lille løbetur. Vi skulle have hoppet på skolen, siger det bare. Ja, på grund af det der drop, men jeg ved ikke, hvor mange andre, der har hoppet efter skolen, så... Altså, vi kunne lige så godt have blevet knaldet på skolen. Knullat. Knullat! Det der tag er bare godt, men det er udenfor. Så du løber den anden vej rundt om huset. Ja, jeg løber den her vej rundt om. Fuck it! YOLO!
Tjekker lige det skud, der er noget lukket. Der er skud øst. Ja. Vi bliver altså tage et skur, tror jeg. Dasher foran os. Ja, Gul Dasher. Bare den kører. Ja. Jeg løber sgu efter et skur. Vi skal bare derover af. Ja. Skuddet derovre lige præcis den for zonen. Ja, det er også det. Det er bare lort at komme videre derfra. Det er det. Overvejer lidt at løbe længere over. Men lige nu skal vi bare ind i zonen først. Så kan vi justere kurs bagefter. Skud på. Bagfra. Jeg aner ikke, hvor det er han med. Han skyder ikke på mig her, så... First aid og drikker en energidrik, og så prøver jeg at kigge ud med karren. Nej, lad være. Han har godt set af det hele. Jeg kan ikke se, hvor han er henne. Jeg tror, vi bliver nødt til at lave sådan en... Jeg har en smoke. Ja, det har jeg også. Jeg har 2. Så det kan vi godt smoke den. Lidt tidligere løb for smoken, vil jeg sige. Men okay. Han knocker mig ned. M4. Det er oppe på skolen, det der. Han fucking slår mig ihjel. Seriøst! Det er close, det der. Kom over til den der halvvæg. Jeg tror ikke, det var indenfor, det er udenfor. En mere. Bagved. Lightblad. Han er pronet. Hænger ned bag et dæk. Okay. Nice. Godt. Spil på dig selv. Det var dem, der skød efter os før os. Tror du det? Ja, det ved jeg. Fordi ham, der slog mig ihjel, det var ham, der hed The Beast. Og du har lige slået The Beast ihjel. Det er ret beastet. Jeg har lyst til at gå ud og tage din suppressor. Det kan du sagtens. Jeg ligger langt ude. Det skal du bare lige huske på. Men jeg går lige ud og pisser, så du har kun dine egne øjne. Det her er der så. Husk at optage. Ja, det gør jeg også. Det var foran dig, det der. Ja. Ekolokalisering. Uden overhovedet kunne se skærmen. Jeg skulle også sige, er du ikke ude at tisse? Jeg kan høre, du tisser. Ja. Took the piss. Dasher foran dig. Ja. Den er ikke kørt videre. Den stoppede foran dig. Der. Den er punkteret. Det er derfor, den kører så langt. Og jeg kan se, at du var nede og loot mig. Du hentede også min kar. Mm. Ja. Kør perimeteren. Zonen er lille 21, det er jo. Du kommer til at møde nogen. Det er op øst. Det er på den anden side. Det er oppe på toppen der. Mm. Tag den sten der.
Ja, det tror jeg. Tag den sten og vent lidt. Enten det, eller så løb imod det, fordi de er i en gunfight lige nu. I hvert fald så du kan se hen over toppen her. Hold en bil. De der huse er lige præcis udenfor. Eller sådan halvt inden, halvt ude. Kan eventuelt vente her. Længere op. Det er helt op top. En døden for playzone. 16 tilbage. Det er syd. Jeg tror, jeg løber derinde i stedet for. Jeg kan ikke se nogen endnu, så jeg ved det ikke. Du skal forbi den næste række af træer. Jeg tænker, at det der træ burde der næsten være. Nej, det tror jeg ikke ind. Jeg tror, du skal helt op til stenen deroppe i stedet for. Det er stadigvæk, det er sådan sydvest, sydvest. For helvede, det er kun lige... Det er det, jeg sagde. Det derovre, tror du ikke det? Jo, det er nok ind. Det er det bestemt. Dasheren, der er School Dasher holder derovre, så de er nok tæt på. Kan jeg forestille mig. Ja, det var ikke et dårligt shout, de kan sikkert godt være deroppe. Det er oppe på toppen, sydsiden, helt op, tror jeg. Sikkert op ved huset deroppe på toppen. Husk at filme. Ja, det gør jeg. Okay. Bare roligt derude. Kig lige over ved dasheren igen. Nej, bagved dig. Det var bagved dig, det der. Suppressor bagved dig. Sæt dig her. Bid din tid lidt. Du har masser af tid. Det er close, det der. 150, sådan cirka. Så det var stadigvæk far-ish. Det er lige ved stenen deroppe, tror jeg. Hvad? Jeg tror, det er lige ved stenen deroppe. Nej, det er længere, tror jeg. Det tror jeg ikke engang, der. Du kan gå op og push. Der er træet. Der var blod derovre, tror jeg. Sidder han ikke lige bag træet? Lige frem, lige bag træet. Jeg tror, hans mate var længere op. Hans mate er derude, venstre. Nice. Ja, det var hans teammate. Jeg ved godt, jeg tror godt, jeg ved, hvor der er en til. Jamen, der er nogen længere op også. Jeg så også en løbe længere op. Ja, der er en helt op. Han løber op ad kanten af bakken nu. Bag det træ der. Gode skud. Bag træet. Frem med karen. Nej. Han piker der. Nej, det gør han ikke lige nu. Du bliver nødt til at komme ind af. Ja. Du skulle have haft et kill der. Det kan være, det er ham, der stopper dig. Den restricter nu, så du skal push. Ja. Han løber ned mod dig. Du er nødt til at stoppe og tage ham her. Jeg ved ikke, hvor er den. Jeg vil gerne. Jeg tror, en af dem lige har spottet den her. Der er nogen til højre for dig, derovre ved stenen også. Ja. Det var fra stenen af. Ja. Ja, det var over fra stenen. Der er for mange mennesker. Ja, nummer 4. Vi kan godt lige nå en mere. Eller et par stykker mere. Ja. Fuck, jeg har bare fået nogle kæmpe vabler på mine fødder, efter at have gået hele aftenen i de der sko. Jeg tror, jeg ikke engang tjekket efter nogle vabler, så jeg tror ikke, jeg har fået nogen. Nej, jeg har fået sådan nogen om på hælen. De bliver simpelthen ikke gået nok i de sko. Nej, det gør de jo ikke. Ja, var det ikke nummer 4? Jo, det var time nummer 4. Ja.
det var lidt surt, du ikke fik ham, der løb foran dig der. Ja, det forstår jeg ikke helt. Ham, som du skød på til sidst. Havde du fået ham, så tror jeg, han havde nok level 3 vist. Havde du fået ham, så tror jeg uden tvivl, at der havde været større chance for at vinde. Men det hold, der var foran, altså, der var nogen foran, det var også et hold, og de kunne sikkert lige så godt have taget den. Ja, det tror jeg også godt. Fordi